Tak til Carsten Melling Nielsen for en lille icebreaker challenge, jeg har fået. Inden jeg skal have den her lille iskolde spændvand ned over mig, så skal jeg give stafetten videre til tre andre. Sådan er reglerne vist. Først så bliver det til Alias Rezvani, Fætter Ali. Det her, det er for alle de der racisme ting, du er kommet til mod mig, bare fordi jeg er jyde. Så tag den, lad os se om du kan. Så er der Angelica Nalino. Godt tænke mig at se efter, om du, hvor meget du kan skælde ud efter en spand kold vand overhovedet, og hvor lang tid det egentlig går efter sådan en spand kold vand. Og så også lige Joshua Wood. Jeg fik dig. Det var det herværk, du lavede på mit skrivebord i sommer. Nu er det din tur. Vi til det.